Ej, det er godt lavet. Spillet her. Victor Christiansen chipper den ind. Mulighed her. Kæmper ud, og der er god. Dix. FC København foran med 2-0. Kommer et her fra Augustinsson. Og Øen, godt hovedstød. Og så vind. Tom Hyggelig med hovedet. Fra den ene bak til den anden. Og så får FC København et føringsmål. Timer lyst til løb perfekt. Og hans modstander når slet ikke at reagere på det. Men her er det Lars Jakobsen, der udnytter en personlig fejl fra Søren Jensen. Og i bagerste område, ja, der kommer Brian Oviedo og scorer sit første Superliga-mål i karrieren. Han nyder altså godt af at være blevet rykket lidt længere frem. Midt i første halvleg gjorde Sedanek Pospek dog noget ved det. Oscar Wendts flade indlæg havnede hos den tjekkiske bak, og med den største koldblodighed skød han bolden op i det fjerneste hjørne til pausestillingen 1-0. Og 10 minutter ind i halvlejen kom forløsningen så. Oscar Wendt. Den ligger meget godt, den der, der er 1-0. Ud af ingenting kommer Pospek løbende her. Og skaber glæde i parken. Grønkær her kigger op og lægger den så ud. Det der stærke samarbejde, de har på modstandernes banehalvdel. De to, som ikke har fungeret så godt i dag, men endelig var det der. Samarbejde mellem Grønkær og Oscar Wendt, og så indløbet for Pospek.